Er I glade for det? Ellers ville vi sandsynligvis ikke lave det. Nå, hvis det er på den måde, vi skal lave en tv, så kan vi da også gøre det. Nej, det er vi. Det er, synes jeg, et totalt fedt stil. Og det er du glad for? Ja, jeg er glad for, at vi har fået muligheden for at komme ud med det. Men hvorfor laver I ikke rock? Altså, det er meget populært og sådan noget. Hvorfor ikke det? Fordi folk ligner spader, når de går rundt med en guitar. Ligner folk ikke spader, når de står med 2 gram af foran og en mikrofon? Nej, jeg synes, det er federe. Det synes du er federe? Der er mere stil over det. Okay. Så derfor har jeg valgt det? Ja. Jeg har aldrig tænkt på at måske lave sådan en pop-hit eller et eller andet, sådan, for at blive mere sådan... Lidt. Det er jo i bund og grund rapmusikken, vi kan lide. Det, vi går ind for. Ja. Det, vi tager ret seriøst. Så, Det er stilet. Ja. Og I kommer jo ikke lige fra Sjælland. Det gør vi ikke, nej. Nej, det kan man godt høre på dit accent. Også fordi jyder, de bliver hurtigere trættere end os andre mennesker, ikke? Ja. Så, men I hedder Kongehuset? Ja. Nu ser du rigtig nervøs ud, hva'? Det er også skarpt, det kan jeg godt sige. Jeg har lige slippet den. Og ved at, jeg har lavet sådan noget smart noget, fordi du ved godt, man skal lave nogle overgange, man skal spille video og ting og sager, ikke? Ja. Så derfor så hedder det, fordi jeg hedder det, en konge og sådan noget, så har jeg fundet en video om hende der Marie Montel. Fordi det er hende Frederik rundt. Ja, den faldt vist til jorden, Jonas, det tror jeg. Okay, lad os gå i gang med det. Her kommer jeg med Marie Montel. Gør den, ikke? Lige, det svirer lidt. Det svirer lidt. Ja. Det var så vores kommende dronning, Marie Montel. Ja, hun er sød. Ja, hun er et med en dejlig tøs. Ja. Det må man nok sige. Hvad synes du så om det der Frede og Maria forhold der? Det er fint med mig. Det er fint med dig? Jeg synes, de skulle have lov til at være i fred. Det synes du? Ja. Og du synes, du er en fed person eller sådan noget? Nu har jeg set billeder. Det må jeg sige nej til. Okay. Hvad synes I egentlig om Frede og Maria? Gæt til Svend og alt det der. Jamen, jeg kan godt lide dem. Fordi man ved, Frederik han ved, at han har kun så lang tid til at løbe hornen af sig. Okay. Så hvorfor ikke gøre det nu? Du tror altså ikke, at han begynder at gifte sig med hende der Marie Montel-ting der? Det kan da godt. Det synes jeg, at han skal gøre, hvis han kan lide hende. Jeg kan godt lide hendes morgenøjne. Sådan, når hun griner, så bliver det til sådan en halv måne. Okay. Det har jeg altså ikke tænkt over. Nå. Men det var meget poetisk sagt, det er at sige. Men I synger også om piger i jeres tekster, ikke Henning? Det sker. Du er ikke noget med at kalde dig Henning, vel? Det er okay. Hvad er dit rapnavn? Det er Kong Vinter. Du er simpelthen konge? Ja, jeg er rig. Og godt, du kan lige gå op en gang, så render lige her. Men du hedder Kong Vinter. Ja. Og du hedder Henning til dagligdags. Det er ikke sådan lige specielt rapnavn, hva'? Nej. MC Henning in the house. Jeg kan ikke rigtig gøre for ham. Mine forældre, de fandt på for 25 år siden. Kender du det der, når man snakker med sine forældre om sådan noget der, så siger de så til en, hvis du skulle være en pige, så havde du heddet? Ja. Hvad hed du så, hvis du skulle være en pige? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan huske, at jeg skulle have heddet Michael, men det synes min mormor var et grimt navn. Det er din mormors skyld, at du hedder Henning? Ja. Det er da meget fedt. Ja. Men apropos piger, ikke? Nu vil vi sætte Marie Montel der, ikke? Så hedder det, i disse jo også piger sådan i jeres tekster, ikke? Nej, det gør vi ikke. Lidt. Det gør vi ikke. Jeg er lidt nedladende over for dem. Nej, det har vi ikke. Sådan noget piger og patter og ting, altså sådan noget. Nej, det har vi ikke. Ja, Henning. Vi snakker om, hvad vi kunne tænke os at gøre ved dem, vi snakker ikke grimt om. Det er nemlig det. Men hvad siger pigerne i det til, at I taler sådan om i jeres tekster? De har været stort set ligeglade. Har I det? Ja. Henning, mellem os to, har du en kæreste? Ja, det har jeg. Det har du. Hvad siger hun til, at du går rundt og synger om sådan nogle ting der? Hun er også stort set ligeglad. Hun er stort set ligeglad. Hun, ja. Hun kunne, for hendes skyld, så kunne du stå nede i Føtex og sælge bananer. Nej. Det tror jeg ikke. Men, ja. Men det er ikke, altså hun ved, hvad der er rigtigt og hvad der ikke er rigtigt og sådan noget, så... Okay. Så det generer hende ikke. Det generer hende overhovedet, ikke? Nej. Hvad siger din mor og far til, hvis du... Da du udgav din første plade og sådan noget, at du sang en fisk, det der patte... Det sagde de ikke så meget til. Det er jo heller ikke særlig meget pladen, der handler om det, ikke? Altså, ja, der er nogen, der er lidt sådan, ikke? Der er 3 sange ud af 20 eller sådan noget. Ja, okay. Nu havde jeg bare lige til at sige dem, jeg kunne lide. Det kunne være, det var derfor, jeg havde taget dem frem. Men, det siger jo mere om dig, ikke? Jo, men hvad hedder det? Hvad siger de så? De er bare glade for, at jeg har fået udgivet en plade. Så de blander sig ikke så meget i musikken. De er mor og far er stolt af det. De er ikke specielt musikinteresserede. Det bliver videre her. Hvad med jer to derom? Hvad siger jeres mor og far? Ikke så meget. Ikke så meget? De er selvfølgelig stolte, men altså... synes, vi skulle snakke lidt om lidt andet end en kønsdele. Det var nemlig det. Og det gør vi jo også, altså. Men de ser kun Bjergtoppen. Okay. Hvad hører jeres mor og far? Klassisk. Klassisk musik? Ja. Så er det også lidt sådan en nedtur for sådan en mor at se en søn stå og rap sådan noget. You know what I'm saying in the house, yeah. Ikke? Altså, jeg må nok sige, at hun er først begyndt at høre det. Min mor efter, at jeg begyndte at lave musik.
Men man står derinde på sit værelse, så står man der rapper og sådan noget, og synger højt over mikrofoner og sådan noget, ikke? Jo. Jo, men så, efter, når du boede hjemme, så sidder du også og rappede sådan nogle ting. Det er, hvad siger din mor til at komme der og sagde, åh, gift, kan du ikke bruge sådan et sprog herhjemme? Nej, for jeg rappede ikke, så... Nå, nej. Det kan jeg selv. Det kan jeg selv. Kun hvor lyset var slukket. Jeg kan fortælle, at AOK's mor, hun har, eller havde i hvert fald et ret anstrengt forhold til mig første gang, jeg var nede og rappede nede ved Mikael. Okay. Så der hørte hun sådan nogle tekster, som gik ret langt. Som ikke lige var parat derhjemme, hva'? Hvad er det for noget, Mikael? Hvad sagde din mor til Henning så? Hun sagde mere noget, dengang jeg var kode. Det var sidste gang, Henning kom på aftensmad. Besøg ude hos mig, tror jeg. Okay. Det var da ikke så godt. Nej, men nu er hun glad igen, nu er jeg rettet op sidenhen. Okay. Det er da godt, så. Men det fik et chok. Så er nu ved at være færdig, Henning. Det var dejligt. Du har set det ikke på dig. Jeg har ikke taget det meget skægget, men jeg har da fået ret lidt ud på det. Ikke? Men det er godt. Gør det ondt, det her nu? Nej, jeg er klar over. Du er glad igen? Ja. Det er godt. Jeg skal bare lige ud og skrige smerten ud. Skrige smerten ud. Jeg lige ved at få det hele væk her. Men der er jo ikke det eneste danske rapband. Det er vi ikke, nej. Nej, der er mange. Hvis du nu skulle vælge sådan en favorit, hvad ville det så være, hvis du nu skulle sige, i dag vil jeg ikke høre Kongehus, i dag vil jeg høre... Den gale. Du vil høre Den Gale Pose. Ja. Okay. Hvad så med sådan noget som Østkyst Hustlers? Det hører jeg også, men det er ikke, det er ikke en inspirationskilde på den måde. Det er mere noget, som er der, og det er fint nok, altså. Ja. Men det er, jeg synes ikke, jeg kan bruge det til så meget. Okay. Men er der ikke også lidt mere sådan nogle underground rappers, som jeg måske isen har lidt imod Østkyst, for det er mere poppet og sådan noget? Det har jeg ikke på den måde. Jeg respekterer stadigvæk for, at de kan håndværket og sådan noget. Og det der hele undergrundsscenen og sådan noget, har vi aldrig rigtig blandet os i. Okay. Så vi har ikke rigtigt det standpunkt. Du er en rimelig cool fyr, kom igen. Men det ender stadigvæk ikke på, hvis jeg skal se en video med Østkyst Hustlers. Det gør jeg så. Hvad synes du den? Det er et okay nummer. Et okay nummer? Ja. Men dit favoritnummer er helt klart... Fra den plade? Ja. Det må næsten være det. Det er det? Tror jeg. Hvad er simpelthen det der verdenslængste rap? Hvad synes du om det? Det synes jeg var for det første et glimrende initiativ. Og dejligt, fordi så kunne vi også få en pladekontrakt. Og så synes jeg derudover, det er meget kompetent lavet. Ja. Det er hvad du har at sige om det? Ja. Okay. Men Henning, nu er det sådan, at du er kongen jo. Det er det. Du er kong Vinter. Så hvis du nu sådan blev rigtig konge, hvad ville du så gøre sådan bestemt magtigt noget? Så vil jeg... Det er sjovt, det har jeg aldrig tænkt på. Hvad kunne du foreslå, at jeg skulle gøre? Det var et godt spørgsmål altså så? Ja. Det må jeg lige huske, fordi det vil jeg skrive ned, fordi jeg har fået lidt punk over min spørgsmål. Hvis du blev konge, hvad vil du så gøre? Du må ikke vente rundt. Det er ikke særlig smart. Det gør Lars også i sidste uge, der vil jo også vende spørgsmålet om. Det er ikke særlig fedt. Nej. Hvad vil jeg gøre? Det ved jeg ikke. Hvad er dansk rap til folket? Der er sådan... Hvad? Jeg har ikke nogen specielle ambitioner i den retning. Jeg vil du lave er bare enormt træt og vil gerne hjemme. Jeg vil bare lave noget mere rap. Du vil lave noget mere rap? Musik, tror jeg. Okay. Du er egentlig ikke en særlig krævende konge. Det er ikke. Jeg ved ikke lige, at det er det, der giver stemmer. Sådan, men okay, jeg vil da måske finde nogle modeller eller et eller andet, altså bare for at gøre det. Ja. Men ellers... Henning, synes du gerne i København sådan noget? Nej, det synes jeg ikke. Det synes du ikke? Ja. Men det kan godt være, fordi det har I jo meget med at kalde os nogle gange. Sådan. Det er ikke os, der har det. Der er måske nogen, der har det. Det behøver ikke være os. Så synes jeg, vi skal holde fred. Okay. Og være gode venner. Eller lad være med at række mit hoved frem af København og sådan noget. Så. Hvad med jer, hvad siger I til det? Sådan noget slåskamp mellem København og jyder og sådan noget? Jamen altså. Ja, vi så jo, hvor let man kan tænde bålet her til Roskilde Festivalen. Med, og folk tror, man siger et, men jeg ved ikke, yes. Lidt kamp skal der altid være, ellers bliver det ikke sjovt, men... Ja. Altså, vi ser det bare for sjovt, men der er åbenbart andre, der ikke gør. Bevinget og kloge ord nede på venterækken af. Det må man nok sige, hva'? Er det ikke noget, vi har sådan et ret specielt forhold til Rockers by Choice Engel? Det synes jeg, du talte om forleden dag. Det behøver vi ikke udtale os om her. Det taler vi måske ikke om. Nej, det gør vi ikke. Touchy subject. Så har jeg et spørgsmål. Hvem er Kathy... Debbie og Liv. Kathy, Debbie og Liv. Ja, nu grin, nu vil der grine ned bag. Hvem er Kathy, Debbie og Liv? Det er nogle søde piger, som var med os på en bådtur til Samsø. Ja. Hvor vi reddede Samsø fra Dr. Solton. Okay. Og så vi så tilbage igen, og så skabte vi nogle penge til at gå ud i byen og spendere. Det er, altså, vi har så mange flygtige bekendtskaber, du kan ikke bede mig at holde styr på det hele. Jeg ved ikke, hvad det laver nu. Det vil sige, det er ikke Kathy, Debbie og Liv, der er jeres kærester, så? Nej, det er hun
men det er også nogle piger, som tilbragte meget tid i studiet, da vi indspillede pladen. Ja. Kunne man sige. Men hvorfor gjorde de så det? Fordi at vi havde sat dem der. Nå. Derfor var de ganske simpelt egentlig, vi havde sat dem der, derfor var de der. Det var egentlig godt nok. Men det, grunden til, at jeg spørger om det, er, fordi folk kunne måske undre sig over, hvorfor jeg vidste, hvem Katte Depp i liv, og derfor jeg spurgte, ikke? Det står på takkelisten, ikke? Det står på takkelisten på jeres CD, jo. Ja, og ellers så står der ikke nogen. Det står der faktisk ikke nogen. Ja. Og derfor har jeg tænkt måske sådan lidt, ikke? Det går vel lidt med alt det her. Men det er lidt af en gammel drøm for mig, sådan at komme på sådan en takkeliste der. Ja. Nej, jeg skal ikke grine af. Det er faktisk alvorligt. Jeg kunne godt tænke mig at komme på sådan en takkeliste, ikke? Og nu ved jeg også sådan set, at I i studieoplæg og arbejder og sådan noget, ikke? Og vi har lavet et album, ikke? Og det har ham fra jeres pladselskab sagt, at jeg skulle sige, at der kommer et album i starten af 98, er det rigtigt? Ja. Okay. Hvad skulle der sådan gøres for, at jeg måske kunne komme til at stå på takkelisten? Du kan spille vores video. Jeg spiller jeres video? Ja. Men der er også noget, vi skal optræde med et nummer i dag. Det kan vi også godt gøre. Så er med, at I optræder og jeg spiller jeres video? Hvis vi optræder, så tror jeg ikke, at du sådan lige kan komme til at få dit navn på, fordi så har vi jo gjort noget for dig. Så skal vi jo sådan set på takkelisten her efter det her program. Hvis jeg nu hjælper jer med noget i studiet, kunne vi så ikke finde ud af et eller andet smart? Jamen det kan vi godt. Okay, men så går mod scenen, Henning, og så tager vennerne med der. Fordi så er det sådan set, at I får lov til at give det her nummer her, ikke? Og det er noget med, at det er et nummer, som de faktisk har lavet sådan specielt til Puls. Så det er den første og eneste gang, du kommer til at høre det her nummer med Kongehuset, som vist nok hedder Stien fra Pluto. I går uger, ej, siger bibliotekar. Når I ser ham der, kong Vinter, siger I, hvem er den nar? For jeg kan være mere utjekket end med ekspedienter. Men når jeg går på scenen, giver jeg folk, hvad de forventer. Så jeg tænder en henter nem. De folk, der funder hårdt, hvis de hænger ud. Kommer ham, kong Vinter, pludselig for os, hvor ser I? Når I bejder, er jeg den, der arbejder. Der er kejne hekseri. Nu vil hente kaj, der kan mig. Den sidste spejder får jeg altid beredt. Kald mig, kongen er rig, men jeg er ingen majestæt. For jeg slider for at skaffe mig en position. For at være en klon. Giv mig respekt for hvad jeg kan på en mikrofon. Min stil er blevet så fed, men den går ikke på diæt. Så det er alvorligt, når de siger, det ikke er vondt, du er klædt. Så på scenen har vi jakkesæt på, aldrig kasket på. Og hvad I siger om det, tager vi let på. For vi har en stil, I ikke kan stikke. Vil lige finde sikke, det kan jeg se på de misundelige blikke. Vi har en stil, I ikke kan stikke. Vil lige finde sikke, det kan jeg se på de misundelige. Så folk får de det, de fortjener. Til min tunge får planer. Ved de folk får flere slag end græsplæner. For hiphop for mig er konkurrencen. De folk, der tager chancen. Holder publikummet hæppe på seancen. Vi var her, før din mor fik sin første abort. Men du er en stor dreng nu, så vi kan sætte hårdt mod hårdt. Jeg kan se, at dine rime, det var isen. Der tog min linje frisk med det hele. Men ikke med prisen. Din sol, men kan du tro, du er god? Du disser mig på rust og internettet. Har jeg disser dig på TV2? Så vent til vi assalterer din ø. Så kan du diplomat plader i en svensk kø. Og rap er noget jeg har under huden. Så du kan brække alle dine nye stil. Du ved jeg klarer mig uden at til de fyre der kan kolde. Og de piger der dunnet. I kan læse hvem vi disse i gaffe næste måned. Vi har en stil I kan stikke. Mit liv findes ikke. Det kan jeg se på de misundelige blikke. Vi har en stil I kan stikke. Mit liv findes ikke. Det kan jeg se på de misundelige. Yeah, in the house. Fedt nok. Det var sgu da et godt nummer. Vi arbejder hårdt. Jeg må nok sige, at du sveder ikke det fjerneste. Nej. Men det er så den eneste gang, som man simpelthen kommer til at opleve det her nummer? Den eneste gang, du kommer til at opleve mig på scenen, uden jeg sveder i hvert fald. Okay. Og det forventer vi så, der kommer noget mere turnéting og sager, sådan nu hvor at, det gør der i forbindelse med nye album. Jeg kan fortælle, at vi skal spille her efteråret til DM i rap. Som bliver et arrangement, der kommer til at foregå over hele landet. Ja. Hvor vi så skal spille i store byer. Hvis jeg nu kommer ud og hjælper og laver noget der med jer, så kunne det være, at jeg kommer med på cover, jo. Ja, så kommer ikke du på coveret, men bare sådan du, i du kommer nok. Det er godt, at du kommer med på coveret. Ja. Selve coveret. Selve coveret? Ja. I hvert fald bliver vi glade, hvis du kunne i hvert fald blive takket, ikke? Så. Men hvad det, nu hvor vi har den her fede samtale og hvad det, aftale i gang og ting og sager, så, hvad det, så har jeg fundet jeres video frem, så vi hvad det, sådan kan klappe hinanden lidt på ryggen. Så, og så er du sådan halvvejs på vej mod takkelisten nu. Det er godt. Det er jeg glad for at komme ind der. Og tak til jer også, AOK, Gat og Svend, Michael. In the house and everybody. Jeg glæder mig til at høre det nye, I har lavet. Her kommer jeres video, chaufførerne.